Ja, jeg står herude ved Brian Hansen. Gunnar var 71 i hornene. Brian, prøv lige at fortælle lidt om den her vindmølle, du har fået sat op. Hvad er det for et firma, der har været med den? Jamen, det er jo KVA Diesel op i Skjern. Det vil sige, det er jo en gammel kammerat, Kurt Østergaard, som har gavnet landbrugsskole sammen med for mange år siden. Ja. Han startede op med det der i det små med forskellige ting, og så har det så endt ud i, at han både laver solcelleranlæg og generator og nu over vindmøller her. Og så har jeg købt sådan en 6 kW husstandsmølle. Ja. Hvad koster sådan, når den er færdig her, så der, hvad står den så i? Den står ca. 300.000, inklusiv moms. Så det er noget lige sådan en ty mølle? Ja. Det er faktisk det er en helt stor pris for os, tror jeg. Okay. Vil lige sige, at når den bliver koblet over måler, så når den producerer møg, så render måler bare baglæns? Ja, det er fuldstændig korrekt. Ja. Den forbrug, den har her, eller den forbrug, I har, vil den kunne dække det ind? Det tror jeg, den vil, ja, fordi vi har en forbrug omkring 15.500 kW om året. Ja. Så det er forventninger. Sådan, nu når I køber sådan en, er der noget med, kan de sige, hvor mange år holder sådan en? Ja, den her skulle gerne holde i 25-30 år. Ja. Og hvad er der noget årlig reparation og noget, der koster det lidt, eller hvordan? Jamen altså, man skal vi i mølle to gange i løbet af et år, og der sidder et 8 smøreæbler. Det er sådan set det eneste. Ja. At vi lige holder af på den. Ja. Så det vil sige, at der er almindelig brugsgaranti over 2 år, sådan en? Ja. Det er noget i den stil, ja. Yes.